Ja. Men den er blevet over 1 minut, så jeg bliver nødt til at timelapse den på en eller anden måde, eller redigere den. Jeg bliver nødt til at redigere den, for den vil ellers gerne have den til at vare 1 minut, men nu er den over 1 minut. Den er over 1 minut nu, så jeg kan ikke sætte den kunstig på. Jamen, jeg redigerer det. Skal du godt sidde her? Skal du også filme os? Så jeg vil aldrig være i min film. Jeg vil helst ikke være med i min egen film. Tag et billede af os. Tag et billede af os. Det er mit finger med. Jeg skal bare ekstra på det lige her lige nu. Kan man se? Det er ubehageligt, når man kommer op til at bevæge sig sammen. Jeg har højdeskræk. Så. Ja. Er det noget? Så er vi snart færdige. Det kommer med i morgen, hvor man kan høre dig slå hende. Altså. Du kan ikke se en slå, du kan bare høre, du slår hende på kamera. Så i morgen er det den sidste dag som politiaspirant nu. Jeg har ikke taget snus siden jeg sagde det. Indtil jeg gik på mere. Jeg stoppede lidt, og så er det ikke rigtigt, Jesper. Hvad var det? Jo. Vi aftalte noget. 25 øre. Ja. Jeg tog ikke noget for